Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sandal fra FitFlop. Her er vi færdig en rigtig flot model, lavet i rødt skin, og så har den lige den gode detalje, at den har korkær uden omkring sålen. Det er den samme gode sål, som vi kender fra FitFlop, der er stødabsorberende hele vejen hen, og som er lavet sådan, at den støtter godt under svangen, så man ikke bliver så træt i sine fødder og ben af at have den på. Den er også stødabsorberende hele vejen over, og giver lige lidt ekstra muskelaktivitet til baller og lår, og det gør jo ikke spor. Man kan regulere på remmene her, og den her den kan reguleres både heroppe ved vristen og nede ved forfoden. Og den passer altså til en god bred fod. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.